Er du fan af de små gule minions, så kan du se dem lige om lidt her på TV3 i Grusomme Mig. Og ingen søndag aften uden en god film. En tidligere mestertyv må genoptage sin tidligere profession for at redde sin kidnappede datter i premieren på Stolen i aften kl. 21. Dette program præsenteres i samarbejde med hotelsøgemaskinen Trivago. Hotel Trivago. Filmsæt, serier, fotoshoot eller reklamefilm. Programmet præsenteres af TV3 Casting. My mission in life was always to open my own restaurant. Being in business with my brothers was never the plan. Wahlburgers not too extreme. Oh no, this isn't gonna end good. Wahlburgers mandag til fredag 14.05 på TV3. Gru har en plan, og den involverer at stjæle månen. Heldigvis har han hjælp fra sine gule minions her i tegnefilmen Grusomme Mig. Program.